Rune Klan møder nogle lidt anderledes mennesker og spørger sig selv. Kan man grine af dem? Og hvor meget kan man grine af dem? Nej! Nej! Godt tænk mig, hvis du lukker røven. Ja, det var to lange dage. Har vi ikke noget salatbestik, der virker simpelthen? Har de givet dig spisepinden? Altså det aller største tabu, det er jo døden. Det er et sindssygt svært emne at snakke om. Men prøv I at lave sjov med døden. Det er fandme svært. Tabu med Rune Klan. Se det nu på TV2 Play. Åh, det er vildt.